Det er nogle nye Noofy. It's new? It's new gamers? Yes. Det er en guld Nova 4 vi møder. Åh shit. Hvordan? Åh, han havde jo... Åh, okay. Jeg så tænkte, hvordan fanden kunne du se det? Ja, okay, det er... Kæft, han er flot, ham den anden. Okay, Kynde. Det er her, man kan nade over. Er du klar? Derovre. Man tager en nade, løber helt tilbage her, løber over. Kaboom. Okay. Og hvis man lige kan få den til at lande ordentligt, så... Du må ikke hoppe ned i vandet. Bare lige... Det så dør baby. Kan jeg godt have lige testet i warm-up. I warm-up'en? Det ligner Søren Brun, det her. Ham fra... Ham der, hvem gør det? Den der på væggen bag dig her. Nå. Fedt. Det er Søren Brun easter egg. Nå, Kynde? Åh ja. Køb en 8? Jeg har ikke købt en 8. Nå, jeg køber en 8. Okay. Jeg skal bare have lov til at gå baglæns. Jeg skal lige have lidt tilløb. Det kan godt være, det gjorde ondt på dem. Der er hun herovre. Her. Han dingede mig. Au. Ej, han er heller ikke meget. Okay, du skal måske lige vide, hvor sejt er. Det er lige midten af det der. Okay, okay. Det her map synes jeg allerede, der er rigtig forvirrende. Er det en nade, så siger du? Planter. Fake planter måske. Nice. Tylet. No problem. Kan jeg ikke lige samle den der flashbang op der? Åh, man. Wait, what? Ja, han er oppe på taget. Nå, okay, det er derfor. Jeg så bare på mappet, så tænkte jeg, han var derovre af. Ej, det er okay, det er vel. Han er dinget lidt. Han er død. Nice. Nice. Den anden gik op på taget ved siden af mig. Det gør. Iskurve. Ja, hvad betyder kurve? Det skriver folk altid. Jeg har aldrig forstået det. Han tænkte sig bag mig. Okay, jeg har slet ikke hørt ham. Fuck, det vidste jeg ikke. Jeg skulle ned af det der. Okay, det var heldigt. Det var heldigt. Jeg vil så købe en AWP. Jeg har råd til en AWP. Nu. Go, go, go. En op igennem midten. Okay. Venstre. Okay, det var måske også voldsomt at købe med PDA. Jeg tænkte faktisk, du havde flere penge. Det er sgu fint. Han er nede i deres spawn over i venstre side med en MVP. Hvad skyder hans røv? Booty tap. Vel nice. Noofy, du er nummer 1 nu. Ja. Yeah. Sådan skal det være. Det er det nemlig. Han var inde i skobutikken. Fuck. Han har 50 HP. Nice. Tag lige en AK mere. Jeg ved ikke, hvorfor gik derovre. Jeg går lige verdens hurtigste kælder, du tror. Ja. Altså, de fik... What? Jamen, jeg ramte ham derovre, mand. Ja. Jeg tror ikke, at en AWP er pledet. Nej. Ej, det er uheldigt. Skal du se, hvordan man spiller den her biatch? Ja. Sådan noget skal jeg ikke sige, fordi det går bare galt. En op på taget, tror jeg. Nej, jo. Okay, der skulle jeg ikke overleve den første overhovedet. Nice. Det var... Ej, jo, det er en 180, og så godt han ikke ramte sig. Han har skin ham der. Jeg har også... Nå, sådan en skin. Ja, okay. Se mig, jeg har en skin. Jeg hedder Kynde. Ja. Hvor har man shotgun? Au. Det ved jeg, ja. Lavede du lige en Noofy special i CS? Ja. Og du har den. ECS, fordi han gjorde det før. Men du er en bedre spiller. Bedre mand. Ja. Yeah. Dejligere menneske. Ja, yeah, det er du faktisk. Kynde, det sidste afgang. Ja. Jeg bliver dobbelt nedet nu. Jamen, du blev dænget i hvert fald. Low. Jeg har ingenting med spray. Jeg køber en scout. Det er også. Wow. Der står en dernede og prøver at skyde os. Det er sådan også det spillet ud på, kan man sige. Det er rigtigt. Wait, hvad er det her for et hus? Det er et hus nu. Hvad er det her for et hus? Vi skal rykke. Flashbang. Han er... Jeg prøver at sætte en marker, det kan jeg jo ikke. Er han i midten? Ja, altså nede i venstre side. Hvor var han lige før? Han er nede mod... Ja, det kan jeg heller ikke sige. Eller syd eller eller andet. Men han er nede. Ja. Det må være mod Born... Hav, tror jeg. Du guider mig. Han er jo... Det er helt dernede, ja. Det er selvfølgelig uheldigt. Det er det da. Prøv at se ham det igen, så skal han easy. Ja, men det er toxic community. Det er en kylling. Fandt en grim kylling. Dang it. Okay, vi spiller fuldgjort igen nu. Ikke ind foran mig. Kom med mig. Okay, jeg kommer. Nice. Vi skal ikke gøre et what? Han har 6 HP. Ja, han er venstre. Han er ikke herovre. Hvad er der? Nå, kig lige op ad trappen her, Jørgen. Der er ikke nogen trappe der. Høndre. Hvor fanden er han henne? Hallo? Jesus Christ. Der var hvordan han? Du får det kill, det forstår jeg ikke. Han flickshotter mig. Ja, det... Og han står og stiger på dig. Det er altså, jeg klager ikke. Men det gør jeg lidt alligevel, for hvorfor skulle jeg dø nu? Ah, det er jo heldigt. Fordi op. Der er en herovre. Om bag døren. Og det er inden, han er gået ind i butikken. Okay, jeg tror faktisk, han har 13 HP den ene. Den anden har 13 HP. Very nice. Der er lige fall damage, laver Noofy special. Men så mister ikke HP. What? En død. Nice. Det var ham, tror jeg. Jeg ved, jeg kiggede bagud, jeg ved ikke hvor han skød mig fra. Men han tog min AK, så det er der hvor jeg står. Ej, det er heldigt. Kom igen. Han kunne være et af 2 steder der. Ja. Nå, hvad gør han? Wow. Altså, toxic community. Spænder Noofy. Har du da godt, Noofy? Easy. Jeg fik en danger zone kasse. Jeg har sådan noget slik her, jeg vil lige se hvad det er. Det er Wingman. Marabou Oreo Snowballs. Det lyder spændende. Kan man bide den her, eller hvad? Og så... Jeg ved ikke, hvordan det sker med. Jeg kan ikke, hvorfor skal den ske med. Kynde, har vi ikke bare en gamer night egentlig? Hvad? Det er lang tid siden, jeg har haft en gamer night. Hmm? Kynde, vi vinder den her. Okay. Så vi kan stoppe med at spille det her. Men er det ikke meget sjovt? Det kan vi godt gøre en gang. Det er udmærket. Åh, hvorfor er jeg så god i warm-up? Jeg ved ikke, om det er en bot, men jeg fløj ud igennem døren. Jeg fløj ud igennem døren. Altså, alle var døde på den der. Jeg rammer hovedet i warm-up. Hvem der smoker i warm-up, seriøst? Du skal dø. Jeg fik ham igennem smoken. Igen? I do not get it! Du er kongen af at få det sidste skud. Du tænker ikke engang over, du smider den, gør du? Nej. Okay, det er farligt. Så bare sørg for, at jeg kan plante. Boom. Okay. Boom. Sådan, Noofy. Nu er jeg her. Nu er du her. Velkommen til Noofys. Velkommen til Noofy. Noofy. Du. Dernede bag siloen. De er ikke særlig gode, dem her. Og de sidder begge to dernede. Shit. Ingen de er døde. Flyv ud, Kynde. Jeg skiftede våben på et rigtig irriterende tidspunkt. Men jeg fik ham bare roligt, Noofy. Nice. Ja, den her. Åh, jeg skulle skære blandet, faktisk. Ej, det er sgu lige meget. Det er overvurderet. Ja. Okay, ej, det er selvfølgelig heldigt. Se, det er et ærgerligt øjeblik. Prøv i dag, kan man gå ind i vent. Chok, jeg fik. Jeg er ikke engang noget sted. Men du kan gå den anden vej. Du kan gå... Bader. Hvad er det, Bader? Åh, hvor er den der take the L-mode der? Det er et Y. Det var det. Og det mest kalkulerede nogensinde. Prøv at lukke døren igen, det kan jeg ikke. Ej, det var heldigt. Der er da ikke så meget at gøre det her. Nej, havde seriøst OP. Nå, kan du lige være min daddy? Det kan jeg da i hvert fald. Hvad skal du have? En AK? Ja, så lad gå. Godt nok dårligt at kaste den derovre, synes jeg. Ja. Det er selvfølgelig ærgerligt. Åh! Kommer en bagfra. Og han rusher bare. Ja, men mit spray, det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Okay, ham deroppe, jeg ved ikke hvor meget... Kan jeg se, hvordan nu min console sidder? Fuck det. Der er en, der lige omkring mig her. Og så slap af. Så røg døren sgu. Han har ramt derinde, men jeg ved ikke, hvor meget. Nice. Han er oppe. Ja. Kan du få mig ud derovre hos dig? Har du smoke? Shit. Ja, jeg røg ned i vandet under, hvis jeg kan man kunne. Are you kidding me? Det er selvfølgelig uheldigt. Hvis jeg bare havde fået lov at ramme mit første skud, mand. Det er selvfølgelig uheldigt, det er det. Det er smart, at de gør sådan, at vi ikke kan lime døren. Nice. I det. Så går jeg ud derovre. Jeg smoker over med dig. Jamen, du har bomben. Det er faktisk rigtigt. Okay, jeg flasher, og så går jeg ud der. Nice. So much health, yes. En ting, jeg ikke forstår, ikke? Det var før, da jeg skulle klodse. Ja. Da jeg fik plantet. Hvorfor åbnede han døren? Altså, kunne han jo ikke høre, jeg kom. Hvis døren var lukket, så skulle jeg åbne den. Det ved jeg ikke. Jeg rammer ingenting nu. Hvordan? Det var så sjovt. What the fuck? Kan jeg get a what? Det var heller ikke meningen, at min smoke skulle være der, når jeg er lige nu. se, det er selvfølgelig uheldigt. Okay, men de er ikke nogen toxic unger, dem der. Det er altid noget. Unger. Ja, men altså, ja. Han er nødt, mand. Ja. Nice. Han er vindue. Han har ramt lidt. Han går ned. Han ramte igen. Han går op. Oj. Han har... Okay, han ramte... What? Han ramte ham 6. What the fuck? Oj. Men det gjorde du der... Oh, 360 diffusion. Når man ikke kan 360 no-scope, så... Åh, okay. Jeg skulle lige teste, om man kunne... om man skulle holde den inde hele vejen. For jeg synes bare, der er rigtig mange, når de skal... til, hvad hedder det? De har sikkert også en bind, der gør det. Ja, men... sure. Det er bare, jeg synes bare, at man ser dem bare juble. De trykker lige på knappen, og så sidder de bare og jubler. Ja. Jeg vil ikke stole på mig selv for at skulle holde E for at tjene en for at tjene et par millioner. Det vil jeg ikke stole på mig selv. Nej, det vil jeg ikke. Jeg tror jeg vil lege med den. Ja. Yeah. Jeg tror jeg vil sidde sådan ja, jeg har købt en deal. Det ser den af. Den anden er i vinduet. Okay. Det lød clean. Det var... Du var sådan med at skud i chok. Kan du tage æsken? Nå, du har den. Jeg har den. Det må du godt få. Sygt lad. Hvad vil du? Nå, okay. Ja, jeg er Gucci. Åh, de er begge to ude nede. Nice. En døde. Hvor den anden? Han er samme sted. Han er over hjørnet, ja. Nice. Det er det. Fik du af igen? Oh shit. Det var fint, så får jeg mere rabat på Gary, det er fint. Der er nogle vindue. Og nogle nede også. I det. Det sagde vindue. Ouch. Ramte med min flash. Fik jeg ham? No. Jeg flashede mig selv, men jeg ramte ham med den. Jeg ramte ham faktisk 2 gange. Det er spændende. Jeg gav ham 2 HP. Jeg tror, han gik højere. Jeg tror, han sidder om bag den. Medmindre du så han. Jeg er ret sikker på, at han ikke er gået den vej. Okay. Åh, shit. Ja, men jeg havde fornemmelse, at jeg var smuttet den der vej. Fordi jeg har en rigtig flot stick-up den her, jeg ved. Den kan jeg rigtig godt lide. Under mig. Begge to. Tror jeg. Jeg skal nok tage mig det her ned. Åh, ja, vist. Okay. Han er ude. Han rammer 4 damage med sin nade. Okay, det var mis. Jeg kan ikke finde ramme af. Jeg kan ikke finde ramme af nu. Jeg skal ikke købe af nu. Jeg thrower den også der. Ja, det er 80. Ja, det er min det der. Der er det, jeg skal ikke købe af nu. Det husker vi lige. Hvad har du lyst til at købe lige nu? Heal. Ikke en AV. Nej, det kan jeg. Jeg skulle heller ikke råd til en Noofy, så det kan jeg jo ikke. Jeg har hørt fremme, at den skulle være meget god nu. Blot. Nå. Han er i vinduet. Nice, Kynde. Ui. Get the fucking carry on. Yes. Jeg skød lige en smiley. Okay, noget MP. Fucking hell. Han er vindue. Men så skal jeg jo tage ham her først. God timing. Det er perfekt timing. Og han er negative. Nej! Jeg tænkte, jeg ville prøve at skyde ham igennem. Hvorfor skulle jeg lige prøve at spille smart der? Kynde, vi skal vinde den her. Vidste du? Jeg skulle bare spille mere stille og roligt. Jeg tænkte bare, jeg går ud, og så det ville sikkert mega godt ud, hvis jeg lige vendte, hvor man skød ham der. Ja. Det havde set godt ud. Det havde det, 100%. En vindue. Ja, den har noget plant. Free 60. Kynde, hvad laver du? Når du fik ham? Ja, yeah. Jeg tror bare, det var jeg troede bare, du ville med i, for jeg synes, du skulle komme bag i. Ej, det havde været... Det havde været voldsomt. Det havde været noget af et stik. Ja. Vi vandt, Noofy. Skal vi lige se på scoreboardet? Det kan vi ikke. Fuck. Nå, okay. Hvad er jeg? Mouse 2 til at toggle. Det er for... Oh, ja. Det var faktisk... du gjorde det også ud med den her gang. Det var teamwork. Ja. Det synes jeg. Kynde, vi skal have dig rank. Det er vores mission. Ikke i dag. Nej, ikke i dag. Men ja, det skal vi nok få.